skal vi til at afsløre. Får vi taget billeder? Altså, jeg håber virkelig, der er nogle lærere, pædagoger og ledere og alle mulige andre, der får taget billeder her, fordi det der, der er nogen, der er glade. Og jeg er meget spændt på, står I sådan der resten af tiden? Og så jeg gør sådan her. Nå, nu skal det være alvorligt, fordi nu skal vi afsløre, hvem det er, der vinder. Udfordringen 2017, innovationsprisen, hvem der altså har lavet den bedste designløsning af dem alle sammen. Og det har ikke været nogen nem beslutning, det har vi jo lige hørt. Men vi skal finde ud af det. Hvem er vinderen? Og det var rigtig svært, og I har kommet alle sammen med nogle virkelig stærke, innovative løsninger. Noget af det, vi har lagt vægt på, det er, at det spiller ind i en meget sådan, aktuel diskussion her i kommunen. Noget, som der er stærkt efterspørgsel på, stærkt behov for, noget, som rigtig mange unge her i kommunen, også i de sidste måneder, har gjort os politikere opmærksom på, at det er der meget stærkt behov for. Og så er der ovenikøbet også lagt noget fleksibilitet ind i den her løsning, så det kommer hele kommunen til gavn. Det er under alle omstændigheder noget, som vi kommer til at arbejde videre med, selvom det ikke bliver måske præcis på den måde, som der er lagt op til. Så er I klar til at høre vinderen? Ja! Er I sikre? Ja! Ej, så går vi hjem nu. Så går jeg sgu hjem. Okay. Ej, okay, vi bliver. Okay, vinderen af innovationsprisen Boost efteråret 2017 er Team 16. Ja! Team 16! For jeg vil lige sige, I kan jo ikke bare, nu gå ud og dele de der 5.000 kroner i porten om lidt, vel? Det går til klassen, det er bare, må heller lige få styr på reglerne her, ikke? Det er til hele klassen, ikke? Jamen tillykke, jeg håber virkelig, at det her, vil du lige sige noget, Christian? Ja, fordi så var det, vi talte sammen i det her jury, og så sagde Jesper fra Teknisk Museum, hvis der skal bygges lidt på de der idéer på Ungdomsaktivitetshuset, så kan I bare komme over til os. Vi har en lager her, den er lidt kold, men der er plads til, at man kan bygge et prototype osv. Og der ligger også en produktionsskole lige overfor, de kan måske også være med i det. Så der er masser af tanker allerede i gang på baggrund af det, I har lavet. Og jeg synes også, det der, I har lavet med, at man kan flytte aktiviteterne, er en super god idé, fordi det er noget af det, vi oplever, at så laver man aktivitet, så er det super sjovt at have det over, og så bliver det kedeligt, men så kan man jo få det forskellige steder. Så kæmpe stort tillykke, og tak for inspirationen. Medaljer. Man behøver ikke at komme i rækkefølge eller i teams. Man kan hovedvinder her i team nummer 16, og det er også alle andre. Og til allersidst er der masser af kage og boller derude. Og så kan man tage noget hjem, så gør man bare det. Tusind tak for i dag. Tillykke og kom på.